Rigtig mange mennesker, de lever i en hverdag, der er præget af rigtig meget arbejde og alt for lidt tid til at passe på sig selv. Det kan påvirke kroppen og sindet i negativ retning med stive og ømme muskler og dårlige holdninger osv. Men det kan man heldigvis gøre noget ved på en sund og behagelig måde. Regelmæssig massage er nemlig i stand til at holde din krop sund og optimeret på rigtig mange parametre. Massage er ikke kun rart, mens det står på. Det har også en langtidseffekt med optimering af dine muskler via blandt andet udskilling af affaldsstoffer og påvirkning af nervesystemet, hormonbalancen og rigtig mange andre sundhedsmæssige fordele. Få regelmæssig massage og hverdagsforkælelse på Randers Massageklinik her i Tolbogade. Vi passer på din krop i fritiden, såvel som på arbejdet.